Allerførst så vil jeg gerne sige velkommen til jer alle sammen. Alle, der er kommet her for at fejre den store dag med os. Vi glæder os over vores nye hus her hver dag, selvom vi stadigvæk ikke er kommet helt på plads. I dag siger vi med meget stor glæde velkommen til det nye hjem på Venegade. Det er så af medtallig antydning at vi har slukt vel udgjort hotell. Det har vært tørver alt i lunge. Vi vet også så stor antydning det har for de som skulle ha halsebåt og de som fylgjast vidt dem. Og så man det for personalet og så omstående er. Det nye hotel er til glæde for os alle. Men ikke mindst for de alvorlige syge patienter, som er nødt til at opholde sig i København i længere tid. Med kærlighed og professionalisme giver I medarbejdere på Hotel Tórshavn patienterne retning. I giver dem håb og styrke til kampen med sygdom. Så jeg halte viktig at jeg kunne sige og stærfeste at hjerterummet har alltid vært her, og det kommer fremhaltende å være. Og husrummet er lukket som litt opp på et annet støy. Vi har fået flere værelser, og så har vi også fået 5 lejligheder til patienter og deres pårørende, der skal være her i længere tid. Et stort plus og dejligt, at vi nu har muligheden for at tilbyde dette til familier, som har brug for det. Den nye terrasse, vi har fået, er nok det, vi er allermest glade for. Jeg vil takke alle for deres indsats. Ingen nævnt, ingen glemt. Hjertelig til dere vi. Hej med.